En från världens största krustaktsskip MSC World Europa. Gäster 6723 människor. Besättning 2138 medlemmar. Nu vi är på elevatorstue. Det är klok och smart och flott design elevators. Det är för exempel här är 8 elevators och hver elevator levererar en funktion till undgå massa människor på en sted. För exempel, när du trycker på knappen till sjätte cell eller sjunde cell, för exempel liksom nu, så kan man en elevator och hämta kun människor till sjätte eller sjunde cell. Så det undgår massa människor på en sted. Hvis det pludselig er mange mennesker, så det er flot sofa. Du kan sitte ned og slappe av. Vi for eksempel bruker det til moder vores medlemmer til når vi går ud og spiser sammen, eller vi skal gå ud på nogle udflugt. Så vi mødes her. Selvfølgelig på begge to sider, venstre og højre, er stor sti, og ligesom det andre krustaktsskibs almindelige pleje. Og lidt længere ind, det er faktisk et kajut eller personalrum på venstre side eller højre side. For eksempel til køkkenet eller nogle andre. Det siger jeg må ikke filme der. Men ellers krustakt er 13 spisested og 6 specialrestaurants. Længere 333,3 meter, bredt 68 meter og hastighed er 42 km/t. Kom i vores krustaktsklub og lær mere om krustakt.